Jeg hedder Line. Jeg er studievejleder her på Teknika. Det er blandt andet mig. Du kan være så heldig at få i røret, hvis du ringer ind med spørgsmål til os i studievejledningen. Det hænger lidt sammen med, hvor meget erfaring du faktisk kommer med. Hvis du er ung og ikke har lavet så mange ting endnu i dit liv, så må den godt være lidt kortere, end hvis du har haft lidt flere år til at have en masse relevant erhvervsarbejde eller lignende. Vejlederne vil jeg tænke omkring en tids penge, det er passende. Ja, det kan du tro dig godt. Udover at du kan lytte til de her små råd, så har vi også skrevet ned, hvad det er, vi rigtig gerne vil have, at man husker at medtage i sin motiverede ansøgning, og det kan du finde inde på hjemmesiden. Udover den motiverede ansøgning, så skal du huske at vedlægge dokumentation for den uddannelsesbaggrund, du søger ind på basis af. Så det vil sige, at hvis du søger ind til første semester, så vil du typisk vedlægge dit eksamensbevis fra en gymnasial uddannelse, og hvis du søger ind til fjerde semester, så skal du huske at vedlægge både dokumentation på de gymnasiefag, du har taget, eller adgangskurset, og så skal du også vedlægge dit svendebrev, altså papirerne fra din erhvervsuddannelse, din relevante erhvervsuddannelse. Det er faktisk en hel liste, som man kan finde inde på hjemmesiden, men nogle af dem, vi får mange ansøgninger fra, er unge, som har en baggrund som elektriker, som VVS'er, som smed, mekanikere, industrioperatør og lignende. Og hvis du er i tvivl, så går du ind og kigger på listen, eller også så ringer du til os i studievejledning. Jamen, vi vægter motivationen i den motiverede ansøgning. Vi vil super gerne kunne mærke, at man har lyst til det her, at man forstår, hvad det er, man går ind til, og har lyst til at være del af det, at man måske har lidt viden om uddannelsen, har en vis viden om, hvad det er for et job, man bliver uddannet til, og at man kan se sig selv i det, og har lyst til at gå her. Ja, hvis jeg skulle give et godt råd, så tror jeg, at det ville være måske at afsætte 10 minutter et kvarter til at hoppe rundt inde på hjemmesiden, hvis du ikke allerede har gjort det. Hvis du eventuelt heller ikke har været til åbent hus, lige at få en god fornemmelse for, hvad der foregår herude, og lige sådan mærke efter, hvad det giver dig i maven, og så skriv ud fra det. Skriv om, hvordan du har det med de ting, du støder på.